Sidste år lavede jeg en video omkring amerikanske REITs, og der var mange, der havde nogle gode kommentarer på det, så jeg besluttede mig at lave en efterfølger. Men hvis det har interesse, så gå tilbage og se den gamle video. Jeg gennemgik nogle selskaber som Realty Income, Public Storage, Healthpeak, Vici og Prologis. Så hvis jeg bare lige kort skal forklare her, hvad er REITs? Jamen det står for Real Estate Investment Trusts. Og det er sådan et specielt amerikansk fænomen, hvor du skal udbetale 90% af den skattepligtige indkomst som udbytte. Så de giver rigtig meget udbytte, de her selskaber. Til gengæld, så er der ingen selskabsskat, og dermed betaler man ikke først skat i USA og derefter i Danmark. Da man skal udbetale så meget af overskuddet, jamen så kan man ikke gemme noget til at investere i nye forretninger, eller nye ejendomme. Så det der sker, det er, at REITs løbende udsteder nye aktier for at kunne lave de her opkøb. Så der er ikke meget aktietilbagekøb typisk i REITs. Man bruger nogle andre begreber, nemlig Funds from Operation til at måle indtjeningen, og derfor så bruger man ikke PE, man kigger på price til Funds from Operation, altså price til FFO. Og vær opmærksom på, når du investerer i REITs, jamen der det er amerikanske selskaber med meget lidt eksponering uden for USA, jamen så har der en stor dollarrisiko på dem, og der er en stor renterisiko på dem også, da de følger meget den 10-årige rente i USA. Det første selskab er Stag Industrial, ticker STAG, og det er en spændende amerikansk REIT, der fokuserer på enkeltleje industrielle ejendomme. Stag investerer primært i lager- og logistikbygninger i USA og tilbyder investorerne mundtlige udbytter og eksponering mod den voksende e-handels- og distributionssektor. Selskabet har en simpel, men effektiv forretningsmodel med fokus på geografisk og sektormæssig diversificering. Jeg har valgt at tage det her selskab med, fordi at der var en, der skrev på Facebook, at han gerne ville have, at jeg gennemgik den her. Så det prøver vi at kigge lidt på i dag. Jeg kender overhovedet ikke firmaet. Jeg har taget nogle grafer med fra ChatGPT, som den har lavet, og her ved den første, der kigger vi lidt på udviklingen i dens Funds from Operations, og Stag, det er den i midten, ganske fin udvikling, men vi må sige, at Rexford Industrial, som kommer til senere, ser bare bedre ud, hvorimod den her Plymouth er ikke ret god. Kigger vi på deres lejere, jamen så er Amazon den største med 16%, FedEx, DHL, Home Depot kender man jo, UPS, så Walmart, så store lejere hos dem. Må ikke også de forholdsvis solide. Og kigger vi på belægningsprocenten, altså hvor meget der er udlejet, jamen så har den bare været stigende fra omkring 95% til 96%. Så en ganske fin udvikling i Stag har der været. Kigger vi på nøgletallene, og mine nøgletal det er fra Stock Analysis, FastGraph og fra Seeking Alpha. Og husk, der kan jo være fejl i dem, så husk at grave lidt ned i dem, hvis du overvejer at investere i de her selskaber. Jamen, REITs har jo meget med udbytte at gøre, så udbytteprocenten på Stag ligger på 4,3%, og de har ikke været særlig gode til at hæve udbyttet. De sidste 10 år kun hævet det med 1,2%. Og det er jo faktisk på trods af, at deres FFO-vækst har været noget højere. Kigger vi lidt på deres prissætning, så handler de med en price to AFFO på 17,1, og sektoren ifølge Seeking Alpha hedder 14, og det bliver egentlig gennemgående ved alle firmaerne, og de har en price book på 1,9. Kigger vi lidt på deres interest coverage, så ligger den på 4,07, så det er vist sådan okay for REITs, men deres rating inde på Simply Safe Dividends hedder borderline safe, så det er ikke så sikkert et udbytte. Der kan være risiko for, at der bliver lige pludselig skåret i udbytte. Og jeg vil jo klart fremhæve hjemmesiden Simply Safe Dividends, hvor du kan sådan set se utrolig mange REITs, hvad procenter de har i udbytteprocent, og deres sikringsrating, hvor sikkert deres udbytte er. Jamen, kigger vi lidt på nogle trusler til Stag, jamen så er de kun i USA, så de har ikke en særlig stor diversificering rent geografisk væk fra USA. Det kan selvfølgelig også være en styrke, at man har fokus på et område, men vil den amerikanske økonomi blive ramt, for eksempel med 12, vi ser nu her, jamen så er de udfordret. Og da det er meget inden for handel og de ting, jamen så er det klart, at recession med mindre handel, det vil give udfordringer i forhold til deres lejere. Jeg har ikke nogen tal for deres belægningsprocent under finanskrisen.
Kigger vi lidt på mulighederne for dem, jamen så er det jo det her med, jo mere e-handelsvækst der er, at det er jo rigtig positivt, så bliver der bare mere efterspørgsel fra lejerne på deres bygninger. Og så kunne der være måske en mulighed for noget international vækst, hvis de spreder sig til andre lande. Og så ellers rentefald, 10-årige fald i den 10-årige rente, jamen det er positivt for deres renteudgifter, og så er det også rigtig positivt for deres prissætning på selskabet. Kigger vi på Stag i det amerikanske program Fastgraph, Fastgraph er rigtig stærk til at vise en sammenhæng mellem prisudviklingen og indtjeningsudviklingen. Jamen, så handler den i øjeblikket, som tidligere nævnt, med en PE, eller price to AFO, på 17,06, og den historiske prissætning har heddet 16,74, og det er gennemsnit de sidste, indtil det nok været børsintroduktionen her i 2011. Jeg har en markedsværdi på 6,5 milliarder dollars, så sådan en okay størrelse selskab. Vi starter lidt med udbytteudviklingen. Jamen, så har den, som tallene viste før, været rigtig flad de senere år. Analytikerne forventer dog stigende udbytter de kommende år, så det må vi se, hvad det ender med. Kigger vi så lidt på deres indtjeningsudvikling, så har den faktisk været ganske udmærket. I gennemsnit har deres indtjening vokset med ca. 8% om året. Underligt nok, at udbyttet slet ikke har fulgt med den udvikling. Og analytikerne forventer de kommende år stigninger på 6, 7 og 10% udvikling i deres AFFO. Så kigger vi på prissætningen og den normale prissætning, jamen så har den i en periode været noget højere prissat end de 16,74, og lige nu ligger den lige en spids over. Havde lige et dyk i starten over, ligesom mange andre aktier havde her i april måned med Trumps tolvudvikling. Så en fornuftig prissætning på Stag i forhold til det historiske, og okay forventninger til fremtiden fra analytikerne. Det næste selskab er Equinix, ticker EQIX, og det er verdens største datacenter REIT med, og egentlig mest interessante aktier for investorer, som ønsker eksponering mod den digitale infrastruktur. Equinix ejer og driver 250 datacenter globalt og fungerer som ryggraden i internettet, der forbinder tusindvis af virksomheder, cloud-udbydere og netværk. Jeg tager den her aktie med, fordi jeg synes, det her med datacenter er virkelig et spændende område, og bare også for at vise, at det her med REITs, det er ikke bare et spørgsmål over at få et højt udbytte, man kan altså også godt finde nogle rigtig spændende vækstaktier inden for det her. Og kigger vi lidt på nøgletallene, jamen så har vi en udbytteprocent på 2,2%, ikke specielt højt, det er væksten til gengæld. 14% de sidste 3 år, og 26,3% de sidste 10 år. Så der er virkelig sket en virkelig flot udvikling på udbyttesiden i Equinix. Kigger vi lidt på deres grafer her fra ChatGPT, jamen udlejningsgraden er ikke specielt høj ved Equinix, omkring 94%. Så det er ikke der, deres vækst ligger. Det må ligge mere i, at de udbygger deres, hvad de ejer. Geografisk, jamen som nævnt, så er de globalt. Cirka halvdelen er i Nordamerika. Og så er det så i Europa og over mod Asien og Stillehavsområdet. Branchemæssigt, jamen der er det cloud og IT, der er den største del, men telekommunikation er også stor, og så har vi så finans, industri og noget andet. Sådan forskellige brancher. Kigger vi lidt videre på nøgletallene, jamen så har vi en noget højere prissætning på Equinix, 24 ligger den, og vi har en price book på 6,1, så noget højere prissætning på grund af væksten. Til gengæld så er deres interest coverage også noget højere, den hedder 7,92, og de får så den højeste rating ved SimplySafe Dividend på Very Safe. Kigger vi lidt på truslerne for Equinix, jamen så er det en udfordring, at det her det er et område, som kræver meget, meget store investeringer. Så når de forskellige kunder har behov for at få udbygget deres datacenter med AI og de forskellige ting, jamen de skal virkelig investere meget og dermed udstede en del nye aktier. Og så er det også et område, hvor der er rigtig meget konkurrence inden for cloud. Og så er det med cybersikkerhed. Det kan både være med, at de udfordringer kan komme, hvis der ikke er styr på tingene hos Equinix, men også den risiko for, at der er nogle af de store udbydere, som tager tingene in-house i stedet for. Man skal dog huske, at store efterspørgere på datacenter, Google og de forskellige andre,
jamen det vil kræve de bruger mange penge på Capex i øjeblikket, og det vil kræve endnu mere, hvis de også selv skal eje deres datacenter altid. Så man kan jo købe det ude i byen og leje sig ind som et alternativ. Kigger vi på mulighederne, jamen så laver de lange kontrakter, og derfor så har de en stor sikkerhed for deres indtjening, og så må vi bare sige, at alt hvad der hedder cloud er bare i et rigtig, rigtig stort vækstområde. Og så snakker man jo også om, at det kan være, at der er nogen, der vil have noget mere sikkerhed for, at tingene er placeret hos dem selv, blandt andet i Europa, så der kan sagtens komme en masse spændende global vækst også for Equinox. Kigger vi på Equinox i Fastgraph, jamen så har vi en pris på aktien på omkring $864. Og tilbage i 2014, jamen der havde vi altså en aktiekurs på lige godt $200. Så dem, der mener, at de her REITs, det er bare sådan noget kedeligt, noget du kun kan tjene på noget udbytte, jamen altså her har vi næsten en firedobling af kursen på under 10 år, så en ganske fin udvikling, må man sige. Deres indtjeningsudvikling har været lige godt 10% om året, og vi har en prissætning, som ligger på omkring det historiske niveau. Prissætningen hedder 24, og historisk har de handlet siden dengang på 24. Så ganske fint. Deres credit rating ligger på BBBB, så de er jo investment grade, og en markedsværdi rimelig stort selskab, lige godt 85 milliarder dollars. Så et selskab, som egentlig gennem en vis årrække har handlet noget over det historiske prissætning, og var også, da det gik lidt mok i sommers med det her med AI-snak, jamen der var vi oppe og hente en prissætning på omkring 28, men ligger nu omkring det historiske gennemsnit. Og forventningen de kommende år, 8 og 9% fra analytikernes side. Og kigger vi på udbytte, jamen så har det bare været rigtig fin stigende. 2016 et udbytte på $7, og et udbytte nu her på 17, så rigtig kraftig stigning i udbyttet. Det tredje selskab havde jeg godt nok aldrig hørt om før, og det er Iron Mountain, ticker IRM. Og det er en meget unik REIT, fordi de kombinerer fysisk arkivering med digital lagring og cloud-tjenester. Iron Mountain er især kendt for sine sikre lagringsfaciliteter, hvor de opbevarer vigtige dokumenter og data for virksomheder hele verden. Men virksomheden har også taget skridt ind i den digitale tidsalder, i fremtiden, hvis man kan sige det sådan, og investerer nu massivt i datacenter og IT-løsninger. Lidt eller Equinox. Så kigger vi lidt på deres kundesegmenter, jamen så er det meget mod corporates, der er noget consumer, og der er healthcare. Geografisk, jamen der er det meget mod USA, altså Nordamerika, så der er jo selvfølgelig også Canada med i, og så ellers mod Europa 25% og Asien 14%. Nu nævner det her med fysisk arkivering, og det er hovedparten af deres omsætning, der kommer derfra. Stadig 65%, der kommer der. Og 10% kommer fra digitale tjenester, og 25% fra datacenter. Men deres udfordring er selvfølgelig det her med de fysiske arkivering. Det bliver mindre og mindre, så det er ikke et vækstområde. Men kigger vi lidt på deres nøgletal, jamen så har de en udbytteprocent på 3,2%, som de egentlig har vækstet meget pænt de sidste 10 år, og det er faktisk gået lidt stærkere de sidste 3 år med 5% om året og 3,8% de sidste 10 år. Kigger vi det på deres prissætning, jamen så har vi en price til AFO på 20,7, og det er selvfølgelig højere end sektoren. Og så har de en negativ price book, så de må bare have en, da prisen jo ikke kan være negativ, så må det jo være den bogførte eller indre værdi, som er negativ. Det har jeg godt nok ikke kigget nærmere på. Interest coverage, den er lav på 1,63, så man kan sige, de kan kun, der er ikke meget, der kan komme ind og dække deres gæld i hvert fald, så med de renteudgifter, der er, så der er, og det er også derfor, de nok har fået den her lave rating ved SimpliSafe Dividend på kun borderline safe. Og borderline safe er det tredje bedste og der er 5 karakterskalaer, hvis man kan sige det. Der er også unsafe og very unsafe, det er under. Kigger vi på deres trusler, jamen så er det jo altid sådan, at når man har kompetencer inden for et område og skal til at transformere sig til et nyt område, så er det ikke sikkert, at man har kompetencerne der. Så det er rigtig spændende. Og så er de jo, som jeg nævnte før, udfordret af, at der er lav vækst i papirarkivering.
Og spørgsmålet er, om de har overhovedet kompetencerne inden for det her med datacenter her. Og så synes jeg at også, det er en udfordring, at de har en del gæld, og de har en lav credit rating. Men det er klart, kan de lykkes med den her digitale transformation, jamen så kan det blive rigtig, rigtig spændende. Og så er det også spændende, at 95% af deres kunder har langvarige kontrakter. Og så er der jo muligheden for at lave de her investeringer i datacenterne. Kan de blive succesfulde, så kan de virkelig sikre deres fremtid, men der er udfordringer. Kigger vi på Iron Mountain i FastGraph, jamen så er den lidt speciel, vil jeg sige, fordi vi har jo egentlig haft en historisk prissætning på Iron Mountain på lige godt 13, og prissætningen er nu 20,7. Og vi må jo nok sige, at den gik lidt amok sidste år, hvor vi var oppe og have en prissætning på godt og vel 27, og så faldt lidt tilbage, men kom fornuftigt igen. Så markedet er da i hvert fald begyndt at prissætte ud fra, at den her transformation kommer til at øge væksten de kommende år. Og analytikerne er også rimelig positive. Historisk har de haft en indtjeningsvækst på lige godt 5,7% om året, og de kommende 3 år forventer analytikerne 10 og 11%. Så analytikerne forventer i hvert fald, at de kan øge væksten de kommende år. Deres udfordring er lidt, som jeg ser det, også deres gældsætning, og så har de en lav credit rating. De er jo en high yield, så det er jo nede i BB-, så det er under investment grade. Så, og udbyttedelen, jamen det har jo kørt sådan lidt sidelæns til svagt stigende her. Så et selskab, der lige nu prissættes højere, end de har gjort historisk set, men også med en højere vækst forventet de kommende år. Det næste selskab er Rexford Industry, ticker REXR, og det er en specialiseret amerikansk REIT, der fokuserer udelukkende på industri og logistikbygninger i det stærkt eftertragtede marked i det sydlige Californien. Så de er kun ét område af USA. De har en portefølje på hundredvis af ejendomme tæt på havne, motorveje og store befolkningscentre. Der har de positioneret sig som en førende spiller i et område, hvor der er begrænset udbud og høj efterspørgsel. Det her kan være en aktie for dig, som ønsker at eksponere mod e-handel, logistik og bynær industri med en høj sikkerhed for udbytte. Årsagen til, at jeg tog Rexford med, er, at det er det selskab, som har den højeste udbytteprocent, og der er stadigvæk en very safe rating ved SimpliSafe Dividend. Så kigger vi lidt på Rexford, så har de historisk set haft en stigende belægningsprocent fra under 95% tilbage i 2014, og nu tæt på 100%. Kigger vi på deres kunder fordelt efter branche, jamen så er det transport og logistik, som er det største. Så er der e-handel, der nævnes sådan noget som Amazon og Walmart, og så entreprenør og øvrige sektor. Så det er meget sådan forskellige brancher, men kun et geografisk område, nemlig i Californien. Så kigger vi lidt på deres udbytteprocent, jamen så er det en meget speciel sammensætning, de har her. De har nemlig et højt udbytte på 5%, men kombineret med høje vækstrater i udbyttet. Og det er lidt specielt, for normalt så er det lav udbytteprocent, som vi så med Equinox, og så høj vækst, eller også så er det en høj udbytteprocent og en lav vækst. Det minder lidt, uden at være lige så vildt, i Vici, som jeg gennemgik sidste gang med de her casinoer i Las Vegas. De havde også både en høj udbytteprocent, men ikke lige så høj vækst som Rexford. Så kigger vi lidt på deres prissætning, så hedder den 17,3, og det er jo egentlig ikke så højt, og vi har en price book, som ligger på 0,9, som er endda under indre værdi. Interest coverage, den ligger på 4,9, og som nævnt, så har de en very safe rating ved SimpliSafe Dividend. Så høj udbytteprocent og en sikker udbytteprocent, i hvert fald hvis vi spørger SimpliSafe Dividend. Kigger vi lidt på deres trusler, jamen så er det en smal geografi, et bestemt område, og det er jo ligesom, når man investerer i aktier, det betyder ikke noget, du er i få aktier, hvis du bare vælger de rigtige aktier. Problemet er, at det går ikke altid, som man forventer.
Og så er det jo klart, at når det har noget med industri og handel og logistik og de ting, jamen så er det recession, der kan blive en udfordring for dem. Jeg har kun belægningsprocenter her tilbage til 14, men det kunne da være spændende at se, hvordan det var gået med dem under finanskrisen, da der var recession. Kigger vi på muligheden for Rexford, jamen så synes jeg, det er et sikkert udbytte, som er rigtig godt, og de ligger bare i et utrolig attraktivt geografisk område. De kan lave nogle rigtig spændende opkøb, som kan gøre dem endnu bedre i det her område her, og så har de bare en stærk pricing power, fordi som nævnt før, der er begrænset udbud, og ja, så er der nogle gange, man kan hæve huslejen, enten når der kommer ny lejere ind, eller bare hvis det er. Og så er det bare en mulighed også, at der er bare ikke plads til at bygge noget nyt. Fordi du kan ikke bygge det 100 km væk fra vandet af, for eksempel. Altså det skal jo være i de områder, og der er ikke muligheder for at bygge en masse nye ting. Så virkelig nogle stærke muligheder og nogle få trusler. Det er klart, altså det her med Donald Trump og toldkrig her, hvis det får handel med USA og Kina eksempelvis til at falde, så bliver der mindre behov for noget af det her, og det kan blive en udfordring for Rexford. Kigger vi på Rexford i Fastgraph, jamen prissætningen hedder som sagt 17,25, og historisk over de sidste 10 år, jamen der har den heddet 33,66. Så cirka halv prissætning i øjeblikket, og det kan vi også se, at kursen, den sorte her, ligger noget under den mørkeblå, som er den historiske prissætning. Market cap, den ligger på $8 milliarder i markedsværdi, og deres credit rating hedder BBB+, så rimelig sikker inden for investment grade. Udbytteudviklingen har bare været godt stigende nede i den gule hernede, så rigtig fin udbytteudvikling. Og man vil sige prissætning, jamen tilbage i 2021, det var nok dengang, at e-handel det boomede fuldstændig under corona. Jamen der var vi oppe at have en prissætning på 55, og så er det bare gået nedad, og vi må sige en prissætning nu 17,25, så er det noget lavere end det historisk har været. Så hvad forventer analytikerne? 3% her i 25, 6% i 26 og 10% i 27. Så egentlig en rigtig fornuftig vækst, det må man sige. Så hvis man tror, at Rexford kommer tilbage, hvor de tidligere har handlet med en price til AFO på 33,67, så er der del med muligheder. Altså køber man i dag, og hvis vi skal have en prissætning på 33,6 i 2027, jamen så har vi et afkast på 40% om året, inklusiv udbytte. Så helt klart nogle muligheder, og der er den også mange negative ting regnet ind, for prissætning har ikke været så lav, som den er nu, historisk set tilbage i tiden. Vi skal i hvert fald helt, der var lige lidt her tilbage i 15, men rigtig billigt, må man sige. Det sidste selskab er American Tower, ticker AMT, og det er en af verdens største ejere og operatører af trådløse kommunikationstårne. Selskabet spiller en afgørende rolle i den globale mobil- og datainfrastruktur, og med mere end 200.000 tårne på tværs af kontinenter er American Tower en nøglespiller i udrulningen af 5G og den stigende datatrafik. Så kort sagt, det her er jo et spørgsmål om, at der er nogle teleselskaber, som lejer sig ind for at bruge deres mobiltelefoni. Det ser vi også i Danmark, hvor man hænger ting op på skorstene og forskellige steder rundt omkring, eller sætter master op. Og der kigger vi på deres kunder, jamen så har vi jo sådan nogle som AT&T, Verizon, T-Mobile, Dish Network og andre. Så lidt forskelligt, og 55% af det, at deres geografiske indtjening ligger på, eller det er faktisk tårnene, kan jeg se, de ligger i USA. Og så har vi Latinamerika, et stort område åbenbart også, og ikke ret store i Europa, men så er der Asien og også Afrika som et spændende område. Så det er virkelig en REIT med en meget bred geografisk tilstedeværelse. Så kigger vi lidt på nøgletallene, jamen så har vi en udbytteprocent på 3,1%,
og en kraftigt stigende udbytte igennem de senere år. 15,9% de sidste 10 år om året er udbytte steget, og gået lidt ned i gear her de senere år, 6,9% de sidste 3 år. Hvis du er en af dem, der gerne vil have en højere udbytteprocent, så er der en konkurrent, der hedder Crown Castle. Og den kan du også overveje med en højere udbytteprocent, men der er også en højere risiko og lavere vækst. Kigger vi på prissætningen, jamen så handler den med en price to AFO på 20,9 og en price book på 29,1. Det er godt nok et pænt højt tal for kurs indre værdi. Deres interest coverage er rimelig lav på 2,8, men Simple Safe Dividend giver dem en safe rating, så udbyttet det burde være sikkert i hvert fald. Truslerne for AMT, jamen det er valutarisiko, når der alligevel er 45% af deres indtjening, som ligger uden for USA, jamen så er det i hvert fald med til, at der kan blive nogle udfordringer. Og så ved man aldrig, når man er i emerging markets, hvad kan der komme af regulering lige pludselig, og jeg vil da næsten sige, specielt ikke når man er i Afrika, så aner man da ikke helt, hvad der sker. Og så må vi også sige, at der er en generel trussel i, at der kan komme mere satellit-internet. Vi ser det jo med Elon Musk, satellit-internet. Jamen, så har man jo ikke behov for tårne. Så hvis det en dag det hele det kører op i himlen, så er der ikke behov for at sætte noget op der. Men jeg kunne forestille mig, at omkostningerne ved at køre det over satellit, det vil i hvert fald kræve, at der skal nogle flere satellitter op. Så spørgsmålet er, om det er noget, der er attraktivt, når det er i tætte områder i hvert fald. Kigger vi lidt på deres muligheder, jamen så er det udrulning af 5G i emerging markets. Jamen der er bare behov for flere tårne og mere leje der. Og så har de også muligheden for at få forskellige operatører ind på den samme mast. Jamen så behøver man kun opføre én mast, men har flere indtægter på den. Og så har de meget langvarige kontrakter også, og det giver en stabil indtjening. Og så må man bare sige, jamen jeg kan huske tilbage til 3G, da det kom, jamen der snakker man om det her med øget dataforbrug, og det er delt ikke blevet mindre med vores mobiltelefoner og forskellige ting, og folk der streamer der ikke har fibernet, men nu kører det bare via 5G i luften, jamen der er helt tvivl om, at der er mere dataforbrug. Og vi ser det jo også i deres indtægtsvækst, jamen den har jo bare kørt opad her, deres omsætning i de senere år. Så AMT er egentlig en aktie med en fornuftig, ikke for høj udbytteprocent og en pæn vækst. Kigger vi på AMT i Fast Graph, jamen så har vi en historisk prissætning på den mørkeblå på 22,6 og prissætningen lige nu, som sagt, 20,9. Så den er billigere i øjeblikket, end hvor den historisk har været. Og så må vi også bare sige, at udbyttet har bare været stigende igennem rigtig mange år her. Så en rigtig fin vækstudbytte aktie, hvor prissætningen lige nu er noget lavere. Stor selskab, må man sige, 102 milliarder dollars og en credit rating på BBB. Historisk, jamen, der har vi jo haft en noget højere prissætning på American Tower her, faktisk fra 2018 og ind til 2022, da vi havde boomet her også, jamen, der var vi helt oppe og havde en prissætning på næsten 32, og ligger lige nu på 20,9. Så og forventer de kommende år 0 vækst i indtjening i 25, og så forventer analytikerne 7% og 7%, hvor de historisk har ligget på 9,8%. Så man kan jo sige, et selskab, hvor vækst måske bliver lidt lavere de kommende år, ja, der er det måske også fair nok, at prissætningen ikke er lige så høj, som den historisk har været. Hvis jeg så her til sidst lige skal komme med min vurdering af de her 5 REITs, jamen så vil jeg egentlig prøve den her gang at dele det lidt op i, fordi jeg ved jo, at som investorer er vi jo bare forskellige. Og der er nogle af jer, I vil gerne have høje udbytteaktier, og der er nogle af jer som mig, som gerne vil have vækstudbytteaktier. Så jeg har defineret høj udbytte som, hvis man går efter at få et udbytte på over 4% om året. Så hvis vi starter lidt med at kigge på Stack Industrials, jamen så vil jeg give den 3 ud af 5 på høj udbytte. Du får et månedligt udbytte, en fornuftig udbytteprocent, men jeg synes, der er bedre muligheder. Og på vækstudbyttesiden, der synes jeg ikke, den væksten er så interessant igen. Der er bare bedre muligheder. Equinox,
Udbytte er lavt, lidt over 2%, så som højudbytteinvestor, der kommer der til at gå nogle år, inden den er over 4, men til gengæld så kan den også tage fart derfra. Til gengæld synes jeg vil give den topkarakter inden for som vækstudbytteaktie. Der er virkelig nogle gode vækstmuligheder inden for det her med datacenter her. Virkelig en aktie, jeg kunne overveje at investere i. Iron Mountain, den ser ikke særlig interessant ud, synes jeg ikke. Der er bare bedre muligheder inden for høj udbytte, og på vækstfronten. Jeg er altid meget kritisk eller sådan skeptisk, når man skal transformere et selskab fra en type til noget nyt. Har de kompetencerne, og så er der bare også noget konkurrence inden for det her med datacenter og digitalisering, så den er jeg ikke så vild med. Det er til gengæld med Rexford Industrials, den må jeg da sige, det er virkelig spændende. Hvis jeg skulle købe en højudbytteaktie, så synes jeg, den er meget interessant med den prissætning, vi har nu, og så det sikre udbytte, så der er ikke stor risiko for, at der bliver skåret i det. Og som vækstudbytte case vil jeg give den 4 ud af 5, der kunne den sagtens også være interessant med det høje direkte afkast og stadigvæk vækst. American Tower, jamen udbyttet er ikke så højt og vokser ikke så meget mere, så der går lidt nogle år, inden vi er over 4%, men på sigt kan den blive interessant, så 2-3 stykker vil jeg give den som høj udbytte, men som vækstudbytte synes jeg, den ser rigtig spændende ud, American Tower, og jeg kan godt lide det her med, at det her med infrastrukturen, der er i vores telemaster rundt omkring, det er et stabilt område, og vi ved, at en eller anden dag, så kommer 6G jo også, så er der igen nyt arbejde til dem. Så det var sådan min vurdering af dem, men skriv gerne i kommentarsporet, hvad for nogle REITs du foretrækker, også hvis det er nogen, jeg ikke har gennemgået her eller sidste gang, og hvorfor du synes, du godt kan lide det selskab. Eller når jeg skal lave version 3 af den her, med nogle nye REITs, der skal kigges på, hvad for nogle du kunne tænke dig, at jeg skal gennemgå, jeg ikke har kigget på endnu. Og husk at give min video en like, en thumbs up, og tryk gerne på abonner, hvis du synes, den her type aktier er spændende med udbytte eller vækstudbytte aktier, som jeg gerne kigger og laver videoer på. Og så er der et affiliate link i Fastgraph ned i noterne, og der er også en rabatkode, hvor du kan få 25% rabat, hvis du benytter den. Og hvis du synes, det her video det giver dig noget værdi, jamen så drikker jeg rigtig gerne kaffe, så kan du trykke på linket til Buy Me a Coffee.